fedt at være på i frontuddannelsen, fordi at man lærer rigtig meget, det er rigtig sjovt, man møder mange nye mennesker, og vi er rigtig meget sammen, og vi lærer rigtig meget om børn, og hvordan man skal træne dem. Unge i Front er en bred træneruddannelse, hvor unge under 18 kan være med på. De får fag, eller kommer ind på temaer, som træner rollen, aktivitet til igangsættelse, anatomi og fysiologi, konflikthåndtering osv. Det er praktisk orienteret, det vil sige, at vi laver praktiske øvelser og er fysisk aktive, mens vi kobler teorien på. Jeg får ud af i frontuddannelsen at tale til dem, jeg står og underviser. Det har jeg aldrig været så god til, men det har jeg i hvert fald lært det her kursus, og hvordan man skal snakke til dem, og at man skal huske at rose dem altid, så kommer de længst, og så er det også sjovest at være. Eleverne på Unge i Front lærer at få lyst og mod til at stå i front. De lærer at håndtere forskellige situationer, og de lærer, hvordan man skal sætte aktiviteter i gang, og hvordan man undervejs ændrer dem, sådan at de rammer de mål og formål, som de gerne vil. Man skal vælge at tage på Unge i Front-uddannelsen, hvis man har lyst til at være med til at gøre en forskel i foreningerne. Unge i Front er en uddannelse for alle, både dem, der er aldrig været træner før, og dem, som måske har været hjælpetræner eller træner for andre hold. Man får redskaber til at kunne varetage det helt fra start af, men også noget, man kan tage med videre, hvis man har prøvet det før. I bund og grund så handler det egentlig om at få lysten og til at stå i front og ture det. Det er ikke kun i foreninger, men også i andre henseender.